En gang for længe siden var en konge på jagt. Da han red på en hurtig hest, var han kommet langt foran sine mænd og sine hunde. Når han lod jagthornet kalde, hørte han kun ét svar, sit eget ekko. Da mørket faldt på, prøvede kongen at skyde genvej gennem mosen. Han ledte hesten frem af den smalle sti. Nu turde kongen ikke gå længere. Han indstillede sig på en lang og kold nat i sumpen. Der så han et lys i det fjerne. Hallo! Hjælp mig ud af sumpen! Ja, konge. Jeg kan hjælpe dig, men kun mod betaling. Du skal blive betalt så rigeligt. Min pris er beskeden. Jeg forlanger kun en lille ting. Det første, der fødes i din gård, når du vender hjem, er hankøn. Dit ord. Hjælp mig så. Ingen kender sumpen bedre end min kæp. Den vil føre dig sikkert hjem. Senere kommer jeg og henter min betaling. Jeg forlanger kun en lille ting. Det første, der fødes i din gård, når du vender hjem, er hankøn. Han reddede mig i mosen, og nu forlanger han sin betaling. Vores lille søn. Vores eneste barn. Han skal aldrig tilhøre trolden. Vi må tilbyde ham noget i stedet for. Noget kostbart. En flok af de fedeste køer i stallen. Og så må vi sætte vagt ved drengen dag og nat. Kort efter fødslen var der barnedåb på slottet. Drengen fik navnet Villering. 14 dage senere kom trolden og forlangte, at aftalen blev overholdt. Du får ham ikke. Men drengen tilhører mig. Kongeord. Jeg løber ikke fra mit ord. Min Villering er alt for lille. Du har ingen glæde af et spædbarn. Kom igen om 5 år. Lad gå da. Men jeg vil have noget for det. Gå ned i stallen og tag 50 af vores bedste køer, hvis vi må beholde drengen. I må låne ham. Og 50 køer, det er alt for lidt. Så tak 100. Efter 5 år kom trolden igen. Kom så. Han er alt for lille til dig. Hvad skal du med en dreng på 5 år? Du skal få 100 køer, hvis du venter til drengen er 10 år. 100? Det er alt for lidt. Jeg vil have 200. Og næste gang jeg kommer, tager jeg knægten med mig. Da Villering var 10 år, kom trolden igen. Kongen og dronningen handlede med ham, og trolden drog hjem med 300 stykker kvæg. Men den dag Villering fyldte 15, var trolden blevet træt af køer. Åh, lad os beholde ham. Det er vores eneste barn. Vi vil dele alle vores kostbarheder med dig, hvis han må slippe. Jeg har ventet på ham i 15 år. Nu vil jeg have ham. Jeg stiller min kæp ved døren. I morgen skal han følge kæppen ud i skoven.
Men hvis du ikke kommer, Villering, skal jeg vise dig min magt. Så sænker jeg hele slottet, så drukner du og din far og din mor i mosevand. Villering gik hele dagen. Kæppen viste vej. Det var næsten aften, før han nåede ud til trolden. God aften, trold. God aften, Villering. For resten skal du ikke kalde mig trold. Her er mit rige, og her er jeg konge. Nu kan du gå ind og hvile dig. I morgen begynder arbejdet. Skov skal fælles, og det skal du gøre, Villering, til i aften. Hvis du ikke er færdig, når jeg kommer igen, så vrider jeg halsen om på dig. Er din mad, Villering. Hvem er du egentlig? Jeg er Miss Rimø. Hvorfor er du her hos trolden? Han stjal mig, da jeg var helt lille i et land langt herfra. Han tog også min bror og forvandlede ham. Din bror? Hvor er han? Det skal jeg vise dig en anden dag. Nu må du se at komme i gang, Villering. Ellers er det ude med dig. Hvordan skal jeg fælde en skov? Jeg kan næsten ikke løfte øksen. Vil du ikke hjælpe mig, Miss Rimø? Hjælper jeg dig, så svigter du mig. Jeg lover aldrig at glemme dig. Økse, jeg har hjælp behov. Fæld alle træer i troldens skov. Sæt du dig roligt i græsset og spis min gode mad. I dag har du gjort gavn som en voksen mand. Men den, der hjalp dig, er heller ikke noget pattebarn længere. I dag skal der mus ud i stallen. Det skal du gøre, Villering, inden aften. Ellers vrider jeg halsen om på dig. Her er din mad, Villering. Du hjalp mig i skoven. Vil du hjælpe mig igen? Det er en smule forestal. Er det noget at regne? Det er for meget for en kongesøn. Men ikke for en kongedatter. Jeg kan ikke uden din hjælp. Hjælper jeg dig, så svigter du mig. Du er dejlig. Jeg vil aldrig glemme dig. Skål, træk i arbejdstøj. Stallen skal ryddes for formøj. Kom, Villering. Vi spiser udenfor.
Du ved, hvad der venter dig, Villering, hvis ikke arbejdet er gjort. Du har tjent til føden i dag, Villering. Men den, der har hjulpet dig, har stået i en god lære. Miser i møg og lurer på os. Hun ved, at jeg forvandlede hendes bror til en hest. Og nu vil hun lære, hvordan hun befrier ham. Jeg tror, hun pynser på, at Villering skal hjælpe hende. Så send Villering ud på en ridetur. Når vi har skaffet ham af vejen, tager vi også af pigen. Hun trænger til lidt opdragelse. Ja, lad Villering prøve, om han kan ride blak til vands. Så. Rolig. I min fars gård, der tumlede jeg de største heste. Nu kan jeg ikke engang lægge hovedtøj på. Det er det værste, han har sat dig til endnu. Hjælp mig, Miseri Mø. Hjælper jeg dig, så svigter du mig. Jeg lover, jeg vil aldrig glemme dig. Stå nu, Blak, for Miseri Mø. Så får du havre og hø. Gå nu, Blak, med kongesøn. Siden får du din gode løn. Du hører ikke til her i stallen. Ind og pas dine kødgryder. Jeg kommer med maden. Jeg kan se, at du er godt oplært. Men sæt nu hængsten på stald. Så kan du holde fri resten af dagen. Når du har båret brænden ind til Miseri Mø. Vi skal bage i nat. Tænd op i ovnen, mens jeg hviler mig, og kald på mig, når ovnen er godt varm. Nu snød Miseri Mø os igen. Hun trollede med Blak og tog hans kraft, og Villering fik æren for det. Hun har været for længe hos os. Vi må skille os af med dem begge to. Jeg tror, vi steger dem i ovnen. De har den rigtige alder. De er unge og saftige. Shhh, ikke så højt. Der er måske nogen, der lytter. Nu skal du steges, Villering. Det er derfor, vi fyrer i ovnen. Så må du hjælpe mig, Miseri Mø. Hjælper jeg dig, så svigter du mig. Kommer jeg levende hjem, så vil jeg aldrig glemme dig. Du må heller ikke glemme Blak. Aldrig. Miseri Mø, er ovnen ikke varm? Ikke endnu. Er ovnen ikke varm nu? Nej, ikke endnu. Nu må ovnen da være varm. Miseri Mø! Villering! Miseri Mø! Tyvebak, de har stjålet Blak. Send kraverne ud. Vend dig om, kongesøn, og fortæl, hvad du ser. Jeg ser 12 kraver nærme sig. Det er troldens kale. Hvad gør vi nu? Hjælper jeg dig, så svigter du mig. Jeg svigter dig aldrig. Bliv til tjørn og bliv til sten.
selv ved at blomstre på tjørnens gren. Fik I fat i det tyvepak? Væk, væk. Så ikke noget. En sten, en blomst, en kræn. Din dum pap, det var dem. Havde I bare taget blomsten, var de andre to fuldt med. Nu må jeg sæle afsted. Vend dig om, kongesøn, og fortæl, hvad du ser. Jeg ser et ildhjul på himlen. Nu får vi det helt. Det er troldkongen. Åh, miserimø, så må du hjælpe. Hjælper jeg dig, så svigter du mig. Aldrig, aldrig. Du bliver en kirke, og du en kirkegård. Og jeg bliver præsten, der ved alteret står. Fandt du dem så? De var som sunket i jorden. Fandt du slet ingenting? Jo, en kirke, jeg aldrig før har set. Og jeg var helt inde på kristen jord. Helt inde i kirken hos præsten. Føj for den leve. Din grøn skolling, din barnerumpe. Det var jo dem. Havde du bare taget præsten, var de andre to fuldt med. Nu må jeg selv afsted. Vend om, kongesøn. Hvad ser du? En glående drage på himlen. Den gamle troldkælling. Nu er vi fortabt. Ikke hvis du hjælper. Hjælper jeg dig, så svigter du mig. Jeg svigter dig ikke. Jeg elsker dig. Du bliver Andrik. Jeg bliver And. Blak bliver søens klare vand. Nu er trolddommen brudt, mener Villering. Men Miserimø er ikke helt så sikker. I 7 år har du været væk, og meget har forandret sig hjemme. Din mor er død, og din far har giftet sig med en dronning fra et fjernt land. Jeg ved ikke alt. Men jeg ser noget truende nærme sig, nu da vi skimter din fars gård. Går du ind og hils på din far og hans nye kone. Men én ting må du huske. Du må ikke kysse nogen, for så glemmer du Miserimø. Jeg glemmer dig aldrig. Men hvorfor vil du ikke med? Det er bedst, du går alene. Jeg venter her sammen med Blak. Villering, vi troede aldrig, du kom. Her er min nye dronning, din nye mor. Og det er dronningens datter. Du har også fået en ny hund, far. Villering har været længe væk. Nu vil vi holde fest og være lystige. Kære Blak, du fik slet ingen tak. Danser Villering i kongens hal, mens du må skjule dig som kald.
Misseri Mø gik ind på kongsgården for at søge arbejde. Og staldmesteren stod netop og manglede en hønsepige. Så fik hun et lille hus at bo i ved siden af hønsegården, og der var også plads til hendes lille kalv. Villering havde glemt Misseri Mø. Men der var andre, der havde øje for hende. Vagtmesteren kom en aften og bad hende sy en fin skjorte. Saks og nål tager fat på skjorten. Lad det gå som lyn og torden. Gør mig lige en tjeneste. Spring hen til ildstedet og dæk gløderne med aske. Kæl hold skål og skål hold kæl. Lad det vare til hanegal. Næste aften kom tjeneren. Han havde hørt om den smukke skjorte og ville gøre en bestilling. Saks og nål tager fat på skjorten. Lad det gå som lyn og torden. Åh, jeg har glemt at sætte pind for hønsehuset. Kunne du ikke gøre mig den tjeneste? Kæl hold pind og pind hold kæl. Lad det bare til hanegal. Den tredje aften kom kusken. Han skulle vel ikke snydes for en skjorte. Saks og nål tager fat på skjorten. Lad det gå som lyn og torden. Åh, jeg har glemt at lukke min kalv ind. Du er så stærk. Vil du ikke hjælpe mig? Men det er en sær kalv. Den skal trækkes ved halen. Kæl, hold kalv og kalv, hold kalv. Lad det vare til hanegal. Hønsepigens askeskovl, som er stærkere end noget andet. Hvis kongesønnen har noget at sige, må han selv spørge sin hønsepige. Pinden i døren, som er stærkere end noget andet. Hvis kongesønnen har noget at sige, må han selv spørge sin hønsepige. Den lille grå kalv, som er stærkere end noget andet. Hvis kongesønnen har noget at sige, må han selv spørge sin hønsepige. Thank you.
Den lille hønsepige fortjener at komme med til bryllupsfesten. En hønsepige? Til mit bryllup? Hun hjalp dig med kareten, og hun lånte dig sin kalv. Hun har gjort meget for os i dag. Vis din taknemmelighed. Som brødre vil dele. Han tog det hele. Som brødre vil dele. Han tog det hele. Som Miserimø og kongesønnen, der delte faren, men ikke lønnen. Som brødre vil dele. Han tog det hele. Som Vildring svigtede hende, han lovede at have i sinde. Da kongesønnen var hjemme, brød han sit løfte om ikke at glemme. Jeg har et skrin til kostbarheder. En gang kunne jeg åbne det med en guldnøgle, men den forsvandt, og jeg fik en sølvnøgle. Nu har jeg atter fundet guldnøglen, og jeg spørger jer, hvilken nøgle skal jeg bruge? Guldnøglen. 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 Dengang jeg var troldens fange, kom Miserimø og hjalp mig, som ingen anden har hjulpet mig. Jeg lovede ikke at glemme hende, men alligevel glemte jeg hende. Nu må jeg vælge mellem det første løfte og det løfte, jeg gav i dag i kirken. Jeg vælger Miserimø. Hekseprinsesse, troldemor, slip kløerne i min stakkels bror. Nu har jeg hjulpet dig af med den forheksede prinsesse. Og nu kan du være dig selv igen, Vildring. Men jeg vil også være mig selv, og det skal du hjælpe mig med. Hvad skal jeg gøre? Du skal hjælpe mig af med trolleriet. Hvordan kan jeg det? Kære bror, du er fri. Han er den lille grå kalv. Han er hængsten, som bar os. Han er kirkegården og søen, vi svømmede i. Han er min bror, som trolden forvandlede, og som du hjalp fri. Han er den, jeg holder mest af i hele verden. Næst efter dig.